Ja, what's up, venner? For den her med, så er det et til afsnit af Vejen til Iron Rebel Show. Diæten er i gang nu, og der er cirka 12 uger til konkurrencen. Det vil sige, jeg har været på diæt i 3 uger nu. Første uge gik det rigtig hurtigt. Jeg tabte mig 5 kilo. Jeg skal sige, det er sådan crap-vægt. Altså væske, man holder, og det ene og det andet. Ikke særlig meget, der har været fedt af de 5 kilo. Men det var ligesom for, når man piller de forskellige ting fra og rydder op i diæten, så ryger der alt muligt fra. Så næste uge, der tabte jeg mig 2 kilo. Og så er vi inde i tredje uge her, der regner med, at jeg taber mig cirka 1 kilo til halvanden. Og så derfra, der ligger vi sådan stabilt på 1 kilo om ugen, skulle vi gerne. Det er det fedt tidspunkt af diæten, fordi at energien er så høj, som den overhovedet kan være. Jeg får meget, meget tæt på, hvad mit ligevægtsindtag er. Så det vil sige, jeg har rigtig god energi, jeg spiser rigtig sundt, og min styrke er stadigvæk helt i top. Så det er fedt tidspunkt på at være på diæt, og man begynder at kunne se lidt ændringer i kroppen, så det smadrer motiverende også. For dem af jer, der er skarpere og fulgt med i de andre serier, så vil I kunne se, at Rasmus og Rasmus, de ser lidt anderledes ud i dag. Så den ene Rasmus, han er blevet lidt højere, har mistet lidt hår. Og den anden Rasmus, eller Raza, er blevet meget flottere at se på. Han har fået lidt længere lysere hår, og sådan, ser faktisk rigtig godt ud. Der er lidt mere feminin i det, så det var herligt at træne med dem i dag. Det var en rigtig god joke. Men det er min gode buddy, faktisk Rasmus hedder han også. Og så er det selvfølgelig Karoline, som jeg træner med. Og jeg har faktisk haft rigtig mange gode træninger under diæten med Rasmus og Karoline. Det er blevet sådan en tradition, at vi træner ben sammen, alle tre, og så plejer Rasmus og jeg også at have en armtræning eller noget andet, i hvert fald en gang om ugen. Og vi har sådan en super god dynamik, vi presser hinanden rigtig godt, og vi har alle sammen et mål med træningen. Karoline har også nogle konkurrencer her til foråret og sommeren, og Rasmus han skal til DM til efteråret, som I kan se, Rasmus han er rigtig høj. For høje mennesker, der kan det være rigtig svært at bygge meget masse på benene, så han er altid super motiveret, når vi kommer til de her bendage, fordi han vil virkelig gerne bygge på det, der er allerede sket rigtig meget, så han har blod på tanden for at ske mere, så når han stiller op til DM, så kan han vise en meget, meget forbedret pakke, og det kommer han til at gøre 100%, så sætter virkelig pris på de her to, på hver deres måde selvfølgelig, men de kan nogen gode at træne, og vi har de fedeste træninger hver gang. Men i hvert fald, det var ben i dag, det er fokus på forlov, så det I kan se, det er, at vi starter med nogle leg extensions, nogle benspark, hvor vi sidder i maskinen, og vi kører super lidt. Det eneste formål det er bare at få noget blod i stængerne. Vi kunne lige så godt sidde på en motionscykel og bare køre der. Men her der gør vi det altså for lige at få lidt mere blod og lige isolere i forlovene lidt mere. Så vi kører cirka 3 sæt af 20 reps der, relativt lidt. Derfra så kører vi videre til front squats. Og ideen var, at vi kører meget, meget, meget lette opvarmningssæt, så mange opvarmningssæt, som man nu har lyst til. Og så kører vi 2 sæt. Det første sæt, der skal man have 15 reps. Og man skal være presset på de 15. Det skal være et max sæt på 15 reps. Og så på det andet sæt, der holder man vægten, og så tager så mange reps, man kan få på det. Så det, der typisk sker, det er, at du får 15 hårde reps på det første sæt. Så når du kommer tilbage til andet sæt, og selvfølgelig er lidt mere udmattet, så kan du ikke få helt lige så mange reps. Og det føles selvfølgelig tungere, men det er stadigvæk et rigtig stærkt sæt. Fik alle tre nogle rigtig, rigtig tunge sæt. Jeg var rigtig glad for de kilo, jeg kom op på, ved at det er sjældent, jeg kører 15 reps i front squat. Men jeg tror, det har været en eller anden form for PR, så det var jeg selvfølgelig meget glad for. Hold det. 8. Kom. 9. 10. Kom, 5 mere. Kom, sidste. Med det samme. Stærkt. Samme Rasmus, han overraskede os med sin styrke, han gjorde det rigtig godt, og Karoline også, vanvittigt stærk, hun sluttede af med at frontsquat 70 kilo for en, jeg tror det var en 10-12 reps eller sådan noget på andet sæt. Det er altså stærkt, det er altså en vægt, der er rigtig, rigtig hård at arbejde med for mange drenge, og så også når jeg får, nej det var sgu 80 kilo hun kørte med, så tror jeg, 70 eller 80 kilo, det er i hvert fald rigtig, rigtig stærkt, så det er faktisk et meget sådan, specifikt program, vi kører, noget som Rasmus og jeg har kørt de sidste 6 uger eller sådan noget, hvor vi har bestemte øvelser og bestemte metoder, som vi kører efter hver gang. Jeg skal nok forklare nogle af dem undervejs, men vi har holdt os til de metoder gennem de her 6 uger. Det vil jeg gerne lige slå et slag for, at I derude også gør. Selvfølgelig så ved jeg godt, at jeg også er rigtig meget fremme i skolen til at lægge alle mulige fancy, alle mulige sjove, smarte øvelser op, som man skal prøve. Og det synes jeg også er sjovt at eksperimentere med, men der er altså også noget og god værdi i at vælge nogle øvelser, som man holder sig til, så kroppen vender sig til det, så centralnervesystemet kender de øvelser, så man kender mekanikken i det, og så derfra begynder at arbejde videre på at blive stærkere i de øvelser. Vi tænker over det, hvis I hver gang går ud og skifter til en ny øvelse,
så er det som om, så lærer man aldrig hele mekanikken i det, og så kan man aldrig presse sig selv til det, fordi man skal lige forstå udsen først, man skal lige forstå bevægelsen først, og når man så har gjort det, jamen, så er det som om, så er man allerede færdig med sin sæt. Så det her med at køre, have måske 2-3 forskellige slags split, så man så kører fast gennem 6, 7, 8, 9, 10 uger, det er rigtig, rigtig værdifuldt, synes jeg, når man skal bygge masse, fordi så har man meget mere fokus på, hvor meget vægt man tog sidst, hvor mange reps man tog sidst, og derfra så begynder man at presse sig selv. Så kørte vi videre til en benpres, hvor vi kører med et ben ad gangen, og som I kan se, så vælger vi den benpres, der ligesom kører horisontalt frem for den anden. Den er bare lidt lækker, når man skal isolere. I har garanteret begge dele i jeres center, så varierer mellem de to for noget, hvad I synes, der virker bedst. Det var lidt udfordrende at køre rigtig, rigtig tungt, men vi ramte den faktisk rigtig godt, og de sidste par sæt blev rigtig, rigtig tunge, rigtig, rigtig lede på den der enbenes benpresser. Og som sagt, det her, det er jo fokus på vores forlår, så det I kan se, det er, og jeg sætter min fod sådan cirka på midten af platformen, og så sætter jeg den ikke alt for højt op. Jeg sætter den midt på, måske lidt længere ned, end jeg normalt vil gøre, sådan så at mit knæ det vandrer lidt mere fremad, og så der på den måde så rammer jeg mit forlår lidt mere, end jeg normalt vil gøre. Så det er sådan et meget godt tip, når man placerer sine fødder på benpressen, og har dem meget højt, har dem meget bredt, så vil man typisk ramme baglår og baller mere, kontra hvis du sætter dem smalt og længere nede, så vil du ramme din forlår mere. Så vi kører den her fra forlårene. Kom! Tak. To mere, dem har du hurtigt. Kom nu! 19, det godt, kom ind. Syv stærkt, det der. Yes, hvad er den tændt? Sidste her. Ja, det er godt. Det var bare to sæt. To hårde sæt. Vi har kørt nogle opvarmningssæt, som vi ikke tæller. Og så kører vi to hårde sæt på hver. Igen, hvor vi prøver at ramme 15 reps på hver ben og holde det på en tung vægt. Det her med at køre en benpres ind der efter front squatten, det er ikke tilfældigt. Når man kører sådan nogle frivægtsøvelser eller basisøvelser som squat og front squat og sådan noget, så kan man godt blive lidt træt i lænden. Og der kan jeg rigtig godt lide at lægge en eller anden form for enten isolationsøvelse eller noget som det her med benpres ind lige bagefter, fordi så får lænden altså lidt mere ro, og så kan man så være klar igen til noget, hvor måske at der er lidt mere tryk på lænden igen. Og det er nemlig det, der kommer til at ske i næste øvelse. Fordi tredje øvelse, vi kører, det er hack squatten. Og hack squatten er i sig selv rigtig, rigtig led, men det vi kører her, det er en teknik, som er super led, især når man kører hack squats. Vi kører nemlig noget, der hedder muscle rounds. Det er når man det kan for eksempel være når man kører 6 sæt af 6 reps hver, og så holder man kun 15 sekunders pause mellem hvert sæt. Så på den måde så kan du tage relativt tung vægt, og du får ret mange reps ind med en tung vægt, men du kører hele tiden til meget meget tæt på failure, og så får du lige en kort pause, sådan så du kan komme der lidt, sådan så mælkesyren lige kan lægge sig, og så kan du bare køre videre igen. Men vægt er faktisk rigtig tung. Så I kan se på os alle her, vi er rigtig presset, og vi har faktisk vi har været rigtig gode til at køre vores opvarmningssæt og vælge en vægt, der passer lige på lige præcis på hvad vi kan køre til udmattelse. 2 3 Kom! Ja! Kom nu! Som I kan se, Rasmus, han er lige nede og fail omkring 5. sæt, hvor vi så smider den ene skive af, og så kører han igennem der og får virkelig nogle ledede sæt. Sammen med Caroline, hun havde så lige taget lidt for lidt på, så smed vi lige lidt mere på til sidst. Og for mit vedkommende, der ramte jeg altså også bare altså, virkelig muren der, hvor jeg gerne skulle. Mit 6. sæt var vanvittigt hårdt. Jeg blev presset mig selv ud over failure-grænsen. Jeg skulle have hjælp på de sidste reps på 6. sæt, og det var helt perfekt. Så muscle rounds hedder den her teknik, venner. Prøv det. Jeg vil ikke køre den så meget i frivægt. Altså sådan noget som squats, dødløft og sådan noget, der vil jeg ikke lige køre den. Men hvis I har nogle maskiner, hvor I kan køre den i, hvor I nogenlunde sikrer, at I kan komme til skade, så prøv det her muscle rounds. Derefter, det er altså kun 3 øvelser, vi har kørt, og vi er virkelig banket igennem. Og det er sådan, det skal være. Jeg tror virkelig på, at intensitet, det er vigtigere i en volumen, især når man er på diæt. Hvis I tænker på det, jo længere frem vi kommer i forløbet, jo mindre energi har vi at gøre godt med. Så det vil sige, at vi kan ikke bare have sådan nogle træninger, eller 2 timer lange, hvor man går i centret og lige får snakket lidt mellem sættene, og man kører mange sæt, mange reps, fordi så mister man bare energien undervejs. Så jeg tror,
jo længere fra man kommer på en diæt, jo vigtigere er det, at man skærer lidt ned på mængden, altså lidt ned på volumen af reps og sæt, men så til gengæld, så blæser intensiteten op så meget, som man overhovedet kan. Så hvis du kun træner en time, så får du max ud af den time der. Et sæt tilbage efter det her, det er det, man kalder et cluster-sæt. Det er lidt ligesom et supersæt. Et supersæt, det er jo to øvelser, man kører i træk lige efter hinanden. Forskellen her ved cluster-sæt, det er bare de to øvelser, man kører, men man har en lille bitte pause mellem de to. Så vi holder cirka 30 sekunders pause mellem de to øvelser. Så igen, vi fokuserer på forlov her. Så I kan se, at vi kører de her leg extensions. Men der kører vi bare med et ben ad gangen. Kontrolleret reps, sparker langsomt op, spænder i benmusklen, når man kommer vej op, og spænder i forlovet. Og så kører stille og roligt kontrolleret ned, så man virkelig får tryk på musklen hele tiden, konstant belastning på forlovet. Kører venstre ben, kører højre ben, og så over, og så laver vi de her split squats, eller Bulgarian split squats. Samme ting, ikke op at låse ud i knæet, men prøver at holde konstant belastning på forlovet. Når vi laver de her split squats, så læg mærke til, at jeg står ikke særlig langt fremme med foden. Og det er samme princip, som gælder for det, jeg sagde med benpressen. Jeg sætter foden lidt mere tilbage, end jeg normalt vil gøre, for dermed at have mere knævandring. Og det betyder altså, at jeg rammer mere i forlovet, end jeg vil gøre, hvis jeg stod langt fremme med foden, fordi så vil jeg komme ned, og så vil jeg ramme mere baglover og ballerne. Så det er onsdag i dag, jeg skal træne baglover og baller fredag, så jeg går meget op i de her ting, så jeg virkelig kan isolere så meget som muligt, så mine baglover og baller er friske, til når jeg skal træne ben, eller når jeg skal træne dem 2 dage senere. Så det var bare 3 runder af dem, 15 reps på extensions og 15 reps på Bulgarian split squats. Især jeg kørte de her split squats uden vægt på, og hvert sæt, da jeg kørte de første 5 reps, der tænkte jeg, ah, kom nu Anders, næste sæt, der tager du også lige noget vægt på. Men nej, når jeg kom til 10. rep, 11. rep, så var jeg bare syret godt til, der var så meget blod ned i mine ben, at det passede fint med bare at køre med kropsvægt. Det var hårdt nok i sig selv. Mega fed træning, super god stemning. Det er virkelig vigtigt, at man holder det positivt under de her træninger. Husk det også, hvis der er nogen af jer derude, der er på diæt. Hold det positivt undervejs. Ha' nogle træningsmarker, der bakker jer op, som ikke er negative. I kan ikke bruge negative folk til noget på sådan nogle her forløb, fordi at man har ikke overskud til det. Man skal ikke træne med nogen, der trækker en ned. Det er okay at have en dårlig dag, men så sig det, og så siger okay, det er hårdt for mig i dag, men hey mand, nu går vi ind og giver dem gas, vi giver dem alt, hvad vi har. Og det har vi været rigtig gode til, både Caroline og Rasmus og jeg, til at bakke hinanden op, støtte hinanden, når det er der. Hæb på hinanden med de hårde sæt, når vi gør det godt. Og ja, i det hele taget, bare brug hinanden til at blive bedre. Vi har alle sammen et mål, vi arbejder mod, og når man har det, når man omgiver sig omkring folk, som har et mål, de arbejder mod, så er det som om, at så skaber man bare noget symbiose, så gør man hinanden bedre. 1+1=3, eller det her var det, 1+1+1=4. Vi gjorde det til noget mere, end hvis vi bare havde trænet hver for sig. Så venner, det var det afsnit for vores lille vej til Iron Rebel her. For jer derude, der følger det her, måske synes det er fedt, fordi I selv er i gang med at tabe jer, eller gerne vil i god form til sommeren. Husk de her principper med, at så længe I rykker jer, så længe I hver uge ser, at I har tabt jer, så hold alt som det er. Der er ikke nogen grund til at skære for meget i maden for tidligt, hvis I stadigvæk ser resultater. Så hvis jeres vægt går nedad, og I ser de resultater, jeg gerne vil have, så endelig lad være med at ændre jeres cardio eller kost. Det er sådan, jeg kører mine klienter også. Når I så får en uge, hvor I ikke har rykket, hvor I ikke har set de resultater, I gerne vil, hvis I kun har tabt 200 gram, eller ikke har tabt det antal gram eller kilo, I gerne vil, så kan I begynde at pille ved enten maden, I kan begynde at ændre på cardioen, det gør jeg ved at smide en fedtforbrænder ind, jeg har nogle rigtig gode nogle inde på trustover.dk, så kan I begynde at pille nogle ting, I har en masse redskaber nede i værktøjskassen, så kan I begynde at hive nogle af de ting frem. Det er ikke en sprint, det er en maraton, så vi laver små, intelligente justeringer hen ad vejen, og så vil vi få et meget nemmere vægttabsforløb, hvis det er det, I er efter. Så det er også sådan, vi kører det. Det var en fed bentræning, venner. Hvis I kan lide videoen, så smid det like, og så tag en ven, som I godt vil op og prøve den her bentræning sammen med. Jeg er virkelig spændt på den her konkurrence. Der er fuldt tilmeldt nu. Der kommer folk fra hele verden. Der kommer folk fra USA, fra Kuwait, fra rundt omkring i Europa. Jeg kan godt allerede sige nu, at jeg skal op med nogle rigtig, rigtig, rigtig gode bodybuildere, især i bodybuilding-klassen. Tusind tak, fordi I kigger med, og så endelig vil det betyde rigtig meget for mig. Skriv til mig, hvis der er noget, vi har hjælp til, og så ellers ses vi bare i næste afsnit.